Apropos øh, hele det her samler stressing. Yeah. Øh, jeg ved med mig selv, at det her det er sådan noget, hvor man, man køber det, man sætter batteri i, og man de med yeah. funktionen, og så rører den op på en hylde. Yeah. 10 år senere, så tager du den ned, og så er der batterisyre, som er lækket. Åh ja, man skal huske at tage batterierne ud. Ja, yeah. du, skal, du skal putte batteri i, når du har tænkt at bruge det. Og når du så har tænkt dig at lægge det på loftet eller på hylden i lang tid, så tager du batterierne ud. Velkommen til Stelkast. Uh, som I kan se, så kan vi ikke se så meget lige nu. Uh, kun en lille smule, fordi vi er hoppet i hjelme fra to forskellige universer, som vi tænker, at vi skal prøve at gå igennem. Jeg tror simpelthen, at vi bliver nødt til at få dem af, inden vi kommer rigtig i gang. Ej, nu skal, holder vi dem lige på de første 20 minutter, ikke? Uh, <laughs> vi skal lige ud af det her igen. To skulder. Uh, Hush! Hold da op. Jeg, jeg, jeg skal lige have briller på også, så man ikke orienterer mig uden briller på. <laughs> nu, der var vi igen. Så var vi her. Yes. Øh, det her det er jo øh, to ret forskellige hjelme, men fra det samme mærke, øh, Hasbro. Som, øh, som jeg synes et eller andet sted er ret interessant at dykke ned i, også fordi de repræsenterer nogle universer, som vi holder meget af. Ja. Øh, for det første er der jo Star-Lord hjelmen her fra Guardians of the Galaxy. Ja. Og så er der jo Bo-Katan herovre ja, fra Mandalorian. Mando. Øh, det er to hjelme, vi har fået lov til at, at, at prøve at teste af, øh, både for at finde ud af, om vi synes, at detaljerne er der i dem, men også øh, hvilke funktioner de har, altså ja. om, om vi synes, det, om det fungerer. Og Fun de funktioner er. er et stort situationstegn, ja, men, og, men, men også, ja, ja. også om, om det er rart at have dem på. Ja, fordi det er jo hjelme, ja. altså vi kan ikke komme ud om det er jo ikke, fordi den, den kan ikke rense skorsten eller noget, det er jo noget, man tager på, <laughs> og så tager man det af igen. Ja. Men, men jeg synes alligevel, det, det er interessant lige at undersøge. Altså, Jeg vil sige sådan her, altså, da jeg var barn, mm -hmm. der ville jeg givet min højre arm for, sådan, for en storm, stormtropperhjælp. Yes. Altså når jeg så, øh, øh, at der var nogen, der havde lavet deres eget stormtrooper-sud, ja. så øh, var jeg ved at dø. Ja. Øh, meget stor Star Wars-fan selvfølgelig, så, så det, at der var nogen, der havde en rigtig øh, stormtrooper drakt. Øh, Hold op. Ja. Det var lige noget for mig. Jamen, jeg kan godt huske den følelse, og jeg synes også, det er noget af det, der, der er så lækkert ved den, den øh, periode, vi er inde i lige nu. Ja. At alle de ting, som var fuldstændig uopnåelige, da vi var børn, ja. de figurerer ned i den lokale boghandler. Folk, de printer dem derhjemme på deres 3D-printer ja. simpelthen. Ja, øh, det er og firmaerne har forstået, at øh, de kan lave det her, og der ja. er nogen, der er interesseret i ja. det. Fordi du har ret i at vi var børn, der skulle man jo til... USA eller til Japan det, og sådan det var, noget. det, var, det, var, det var et bjerg, der var for højt at klatre op af, simpelthen. Ja. Altså, det kunne ikke lade sig gøre. Ja. Så. Men nu er de her. Ja. Skal jeg ligge ud med Star Lord, eller vil du starte med Bo-Katan? Ja, skal jeg, ja, det kunne være, at jeg skulle starte med Bo-Katan, fordi det, jeg tror i virkeligheden, der er mindst at sige om hende. Mm. Øhm, øh, altså, der er selvfølgelig masser at sige om, hjernen, det, øh, om, om selve hjelmen. Det her det er jo en, en, en Mandalorian-hjelm. Ja. Hvem, øh. er, altså, hvor, prøv lige at fortælle os igen Det er noget med sæson 3 af Mandalorian, ikke? Altså, ja. der dukker hun op og... Øh, hun, Ja, yeah. spørgsmålet om hun dukker op til sidst i sæson 2 eller det... først sæson 3. Men det er derhen af i hvert fald. Det er derhen af, ja. Øh, og hun, øh, hun er en øh, tidligere leder af The Mandalorian, som tabte det hele på gulvet, da Imperiet invaderede planet Så øh, var hun egentlig, øh, hun sagde, lad os kæmpe, mm -hmm. og så da Imperiet begyndte at dræbe alle hendes øh, kammerater, så var hun sådan et hey, lad være med at dræbe den, så overgiver vi os. Ja, okay. så, så hun overgav sig på Mandalorians vegne. Og så smadrer de hele panelen bagefter. Mm -hmm. Så hun er lidt i ufører, så at sige. Der er ikke rigtig nogen, der kan lide hende. Øhm, men hun kommer selvfølgelig stærkt igen. Mm. Øh, det er klart. Og det her, det er hendes hjelm. Ja. Øh, som er sådan lidt ule -agtigt. Hun har vist også et kaldnavn, Det er altså ked af, det kan jeg ikke huske. Men, øh, men det er sådan noget, det af. Og, og den er meget klassisk. Sådan, øh, altså, man er jo ikke i tvivl om, selvom du ikke vidste, hvad Mandalorian var. Så er du ikke i tvivl om, at det her det er en Boba Fett-hjelm? Ja, yeah, rigtigt. Fordi Boba Fett, han er også Mandalorian, ikke? Ja. Yeah. Øh, og, og, og de har den her lidt specielle form, og, og, og de har noget siddende heroppe. Det her, det er sådan et eller andet, øh, øh, som hun kan afsøge yeah. øh, ting og sager. Der, en, en, jeg fandt sådan en computer, der kan søge efter ting. En scanner, er yeah. det vel i virkeligheden? lige præcis. Øh, og de tager dem jo aldrig af. Jeg har allerede lavet en grave mistake i ja, den af. Det er rigtigt der. Så jeg skal bade i Mandos øh, søger for Mandalorians øh, eller fanden Ma Mandaloria, øh, det hedder, øh, søger for at få lov til at være en Mandalorian igen. Ja. Æh, men øh, men altså det, den det, den kan jo ikke så meget den her, men det skal den jo heller ikke kunne. Nej men det Men den jo det. skal bare se sej ud. Ja. Og altså, altså det er jo noget af det jeg godt kan lide ved de her hjelme generelt, det er det er jo en form for actionfigur. Som du kan stille på en hylde ja. Fordi lad os være ærlige, du går ikke rundt med den til hverdag Du stiller den op, og så, ja. så står den ligesom repræsenterer en figur ja. men, men med sådan en række Stående ved siden af hinanden, der kan jeg godt forestille mig at Det her det vil være ret fedt Altså jeg, jeg, jeg ser allerede mig selv som 13-årig Rende rundt med den her på Og, og spille hardball oh, Fordi ja. det gjorde vi jo sindssygt meget som børn altså, oh, Så ja. rendte vi ud i den nærmeste skov Og så havde vi os godt op med, med <laughs> nogle jogging, et par joggingdragter på ja. Og så sikkerhedsbriller Og så rendte vi rundt og, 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 og spillede hardball og, mm -hmm. Hvis jeg havde haft den her, så havde jeg lavet et suit også, tror jeg. Ja. Med en kappe og hele lort, og så havde jeg rendt rundt og spillet hardball med den her helt på. Helt sikkert, helt sikkert. Så havde den set lidt mere skrællet ud, end den her gør. Ja. <laughs> men, jeg kan godt lide, at den har fået noget finish, fordi man kunne sagtens så sig, at man kunne købe sådan en, øh, en hjelm her, der bare var som om, den var helt frisk fra fabrikken. Ja. Men den her, den har noget, noget tilføjet patina. Det kan jeg godt lide. Ja. giver det noget, øh, jeg er egentlig enig med dig, men det er kun malet patina. Det er det, ja. Jeg kunne det er egentlig det. godt have tænkt mig, fordi altså, de, de støber jo de her hjelme, eller hvad fanden, sådan en trykform. Mm. Jeg tror ikke, det vil være svært at lave, altså øh, de her riser, man kan se her og sådan lidt buler. Oh, det var, den her det var, var din, den der sagde noget. Ja, det ned. <laughs> øh, øh, der er riser og buler. Det tror jeg godt man kunne have lavet den i den form det uden kunne de store problemer. Ja. Altså der er der er god plads fra fra ydersiden og ind i indersiden. Man kan se ja. der er to øh, to lag her, ikke? Ja. Så jeg kan egentlig godt ævre mig bare en lille bit smule over, mm. at de ikke har lavet de her. Øh, skader på hjelmen, lidt ja. mere fysiske, så når du kører fingeren henad, så kan du rent faktisk mærke at at, at, åh, at den har været i kamp den Ja, her, helt sikkert. Og det sådan. kan jeg godt se, hvad du mener med. Ja. Man kan jo sige, at de her hjelme, de ligger i øh, der er ligesom sådan flere klasser af hjelme. Mm. Der er dem som man typisk finder til faste lavn. Altså ja. det er jo selvfølgelig ja, dem, ja, ja, ja. Man køber og væk det køber smide væk, ikke? Dem her. Og så er der øh, så er der også dem som er sådan så tro mod filmen, at de kunne have været filmet af et kamera ja. til en Lucasfilm, ja. og det er ikke de for ja. fordi de er helt ude i den anden ende. Ja. så de, her, de ligger lige midt imellem. Øh, en, en god sådan, kvalitetshjelm, men, men ikke derhen, hvor at vi er screen-used. Hvor øh, det bliver i, meget dyrt. Ja. Til gengæld så er det så også inden for sådan en prisklasse, hvor man stadig kan være lidt med, men det er stadig den dyre ende af kan ja. man sige. Øh, du skal lige fortælle mig til gengæld, fordi du satte tre AA-batterier i, og to... Ej, øh, et Triple a i Triple a -batteri. Batteri. Ja, Nå, præcis. okay. Så de tre dobbelt A, det var til den der. Ja, Og yes. der vil jeg også lige pointere, at jeg kan egentlig meget godt lide den måde, at batteriet bliver skjult på. Jeg ved godt, at det lyder meget nørdet, men jeg synes bare, at der er noget over det der med, at der er tænkt over, at det skal skjules. Men så så jeg da jo sådan set ikke sætte det i. Nej. Så jeg kunne prøve men. at gætte mig til, hvor det er henne. Jeg må i hvert fald have fat i, uh, I manualen her for lige at tjekke. Uh, der kan jeg også fortælle lige mens du kigger på den, at det er jo Star Wars The Black Series fra Hasbro, uh, som den her hjemme. Og ja. ind under. Men altså, jeg måtte slå op, slå op her i, øh, i manualen for at finde ud af, hvor batterierne skulle i. Jeg troede, man skulle ind på indersiden og skrue, men det skal man faktisk ikke. Jeg har en eller anden idé om, at det er den her, der skal af. Det er det også. Det er det, fordi. men hvordan? Ja. Den skal sådan ligesom sådan klikkes ud. Så ah, lige præcis, og så en lille skruetrækker til. Det var smart. Ja. Ja, det kan man jo ikke se. Nej. Og så aktiverer man det der viser, øh, visir, hvad hedder det, hvad kalder man sådan ja, scanneren, en... scanneren, eller hvad fanden det er. Ved at trykke på siden, så falder den selv ned og tænder. Tæt Sådan der. <laughs> Næsten. Lad os lige prøve igen. En gang til. Prøv at gøre det. Okay, så det virker ja, der, for det meste. Der tændt den. Men det er lige sådan en, den skal lige... Og det var måske også, fordi jeg, ikke, jeg, var ikke god nok til at... Jeg holdt måske ikke ind langt nok, så den måske. fik bremset den. Hvem ved? Så, så ved vi det i hvert fald, ja. at... Øh, hvad kan man sige? Den skal lige have en ordentlig trykker. Den, man, skal, den skal lige den give den, øh, man skal lige give den en ordentlig puff der. Yes. Men når æh. den så falder ned, så tænder den herude. Og, med lys. og, der er nogle røde lamper, der blinker og alt sådan noget. Andet. Ja. Og det, det er noget af det, jeg synes, der er bedst. Mm -hmm. Det er, at der rent faktisk er lidt lys i, og, og sådan noget. nu kan jeg jo godt lide at bygge computer og sådan noget. Der skal altid lige noget RGB-lys i. Det er jo det. det, er det. Så, så der skal være noget lys i, så, ja. så fungerer det. Men altså, øh, det her, den er behagelig på. Ja. Så jeg vil godt kunne rende rundt og lave ballade inden. Kunne man gå en hel dag på sådan en uh, convention, for eksempel? Kunne man tage til... Uh... Ja. ja, det vil jeg våge påstå, det kunne man nok godt. Okay. Øh, den er, selvom den er sådan lidt heftig, så har den, den har heroppe, øh, måske jeg skulle prøve at vise det til min kamera herovre, øh, jeg ved ikke, om man kan se det herinde, men den har faktisk sådan en, en ring heroppe. Mm. af noget plader af en eller anden art. Som, øh, som lige griber fat om ens hoved. Kan den justeres ikke, i størrelsen på indersiden? Øh, ja, det kan den godt. Det ser ikke så intuitivt ud, hvordan, det, hvordan man... Jo, dernede. Jo, jo, det kan man sagtens. Der sidder simpelthen sådan nogle bands, men egentlig så ser det lidt ud, som om de retter sig selv ind, når du, hmm. øh, når du tager den på. Okay. Øh, for det meste. Skal jeg skal lige se her. Ej, der er faktisk nogle... Ej, Fordi det er jo meget rart, at det er ikke bare en spand. Nej, der sidder hoved. nogle bælte... der øh, øh, remme herinde, skulle okay. jeg sige, som man lige propper op i nogle huller. Så man kunne godt justere den til måske at kunne have den på en hel dag? til Jeg vil bare påstå, altså nu... Den her, den er, den er justeret lidt for lille til mit hoved nu. Mm. Den sad lidt sådan oven på mit hoved, og ikke på mit hoved. Mm. Men, øh, men med lige lidt justering, så, øh, så tror jeg, at den vil være lige skabet, og så vil det ikke være noget problem at rende rundt med på en korn en, en hel dag. Ja. Hvis det fedt. var det, jeg havde lyst til. Nice. Men så havde jeg også lavet nogle huller og nogle buler i den. Jamen, det, det er jo også noget det, man kan gøre med sådan nogle hjemmede, det er, at man kan jo købe dem, som de er. <clears throat> og så kan man jo gå i gang med sin egen airbrush og sin egen modelleringssklye ja. øh, og sådan noget og, og klistre på og ja. ret til hvis man er til det og, og plastiket føles altså i hvert fald det som den her den er lavet af føles high grade ja. plastik så sidder der noget herude som føles knap som high grade mm -hmm. og så er der det her indeni som ja. er sådan noget øh, det er sådan, sådan noget det. jeg normalt ser andet plastik, eller andet legetøj pakket ind i. Ja. Men, men det skal jo heller ikke være så, så high grade ind i. Det skal bare, du ved... Ja, det er det, man ser mindst. I det mindste har de... jeg ved godt, det virker som en lille ting, men i mindste er, er der, flere toner på indersiden, end bare en grå. Ja, og det er også, det er også jeg synes, det er dejligt, at man, når man ligesom vender den om og kigger ind i den, at man ligesom kan se, om der foregår altså også et eller andet ind i, fordi ja. de er jo high-tech, de her hjelme ja. her. Øh, de kan alt muligt, så, så, øh, og de kan sågar lukke til så hun kan, hun kan når hun, hvis hun lige pludselig bliver skudt ud i rummet, jamen, så kan den lukke til, sådan, så hun kan trække vejret. Ja, inden. selvfølgelig. selvfølgelig. Æ, og det samme med, hvis hun dykker under vand, hvilket faktisk sker, så øh, lukker den til om halsen, og så kan hun trække vejret ind i den. Sejt. Så de er, det er nogle meget fede hjelme øh, i serien. Ja. Æm, øh, jeg bliver lige nødt til at høre, inden vi skal snakke om den her. Ja. Hvad koster den? Jamen, det er omkring øh, de 1000 kroner. Det er lige der omkring. Det er sådan okay. en, øh, der vil jeg sige, der laver vi ligesom sådan et snit for hjelmene i, i den her serie her. Ja. Altså, der, og der kan du jo få alt fra Stormtrooper til Vader til, altså der er jo, der er, det er en meget, meget stor linje mm. efterhånden af hjelme. Øhm, og et snit, vil jeg sige, omkring de 1000 kroner, okay. skal man regne med. Det er alt mindre, kroner, end jeg kan. havde regnet med. Okay. Så det, er, det vil jeg faktisk, hvor, altså for det du får her, mm -hmm. der er det ikke en helt dårlig pris. Nej. Og det, og sige, det er mange penge, men... Og jeg vil sige, hvis du har den der ene karakter, eller tre, ja. eller sådan noget, hvor du siger, okay, jeg vil dø for en Vader hjelm, ja. eller jeg har altid drømt om en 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 uh, stormtrooper eller sådan noget, yeah. så det er sådan i i forhold til hvad man kan finde derude. Yeah. Ret billigt sluppet ja. for øh, kvaliteten, vil jeg ja. sige. Altså, det, det, er, det er heller ikke... Øh, jeg synes ikke, det er så slemt. Altså, jeg havde regnet med, at det vi var oppe i 2.500 kroner glas. Mm. Mm. Så, så, så 1.000 kroner, det øh, hvis jeg Hvis jeg virkelig gerne ville have en hjelm, så var det nok også penge, jeg godt kunne finde. Ja, lige præcis. Til at gå ud det det, det. Hvis man har den der ene karakter, hvor man bare sådan, okay, den her betyder... Eller man har fødselsdag, så er der nogen, der godt kan slå sig sammen om at købe en ja. i hvert fald. Ja. Den, den virker ikke helt sådan uhjælpligt dyr. Jeg har stået bag... Jeg har stået bag nogen i køen, som stod foran mig, ja. og hvor det var en ung teenager, stor knægt eller sådan noget, som var ude med sin bedstemor og sagde, den der, er det den du? Den... Okay, for 1000 kroner? Og man kunne bare se, ja, for alt i verden, den, den der. Giv mig den nu. <laughs> ja, præcis. Okay, men det er jo mange penge og sådan noget, men jeg tror også bare, at man kan, man kan forelse sig så meget i en figur, at, ja, at, at man have et stykke fra filmen derhjemme. Jamen det var noget. det, at jeg havde sådan havde det med en stormtroppe hjemme. Jeg havde været ham ja. med min mor eller min mormor, da jeg ja. var barn, og sagt... Ja, Det er det, det, jeg gerne vil have. Ja. Altså, øh, der var 1000 kroner, det var så lidt mere dengang. Men, ja. Skal vi øh, kaste os ud i øh, Star-Lord Jeg Ja, se her. på noget Star-Lord. Jeg rykker lige ham her lidt frem, hende her lidt frem. Star-Lord for mig, øh, og især hjemmen, synes jeg et eller andet sted betyder noget, noget særligt, fordi det er jo sådan set egentlig første gang, jeg rigtig bliver introduceret til Star-Lord. Ja, der har han jeg kendte ham heller ikke før filmen. Nej, jeg må også indrømme, at, at hele Guardians of the Galaxy, måtte jeg lige google første ja. gang, de sagde, at de ville lave den, fordi det var sådan... Hvad, hvad, hvad var det, i de, hede, hul helvede hvad er det for øh. noget? Og Starlord han ankommer jo til en planet i starten af den første Guardians. Går og hører noget Marvin Gaye eller et eller andet, mens han går ja, og danser. Går og hygger sig. Og det, det er jo med hjemmet på. Ja, så i første stykke tid ser man jo faktisk ikke Starlord uden den her hjelm på. Så den er jo i sig selv jo ret ikonisk. Den er ret sige. sej. Ja. Øhm, jeg synes, de har ramt den ret godt. Det eneste, der er med den, det er, når man får den på, så får man et utroligt stort hoved. Og ja. det er jo fordi, at man jo typisk i nyere film laver de her hjelme i CGI på skuespillere. Ja, det er jo, det er jo nærmest bare øh, altså, øh, et stykke neopren, der bliver proppet hen over et ansigt. Ikke? Ja, altså, ja. det de er utroligt øh, snok, de hjelme, de, de får, så deres hoveder ikke vokser alt for meget. Netop. At... Så, så, så det at, altså, at have den på hylden, synes jeg, ser mega sejt ud. Ja. At tage den på... Det er et lidt stort hoved, man yeah. Det skal man bare lige være opmærksom på. Der synes jeg, at vi skal starte ud med en samtale, der hedder, øh, du skal på korn. Kan du have den der på hele dagen? Lad os øh, skære lige ind til benet. Den skal rettes meget til på indersiden, før jeg vil kunne gå en hel dag med den Jeg, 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 jeg vil ikke kunne gå med den. Lige meget, hvor meget vi retter den til. Og det er simpelthen fordi, at den er, den er for smal. Yeah. Den, den trykker mig ind yeah. i tændingerne. Yeah. Øh, jeg har prøvet den der på to-tre gange nu, mm -hmm. og hver eneste gang, jeg har fået den på har været sådan lidt, det her det er den mest ubehagelige oplevelse, jeg nogensinde har haft. Men der er også det ved den her, den, er, den har, den har ligesom, sådan, ligesom dykkerbriller, den har en gummi ja. øh, gummiforsejling, som slutter til øh, lige her. Som heller ikke rigtig, øh, den er for lille til mit, altså jeg ved ikke, om jeg bare har et gigantisk hoved, eller om den måske er lavet til mennesker, men en lille smule mindre hoved, end jeg har. Men lige præcis den goggle der, den, den sidder godt nok også dårligt på mit ansigt. Men det betyder jo også, at en, øh, en bebrillet nørd som mig ikke kan se noget ud igennem den rigtigt, fordi jeg bliver nødt til at tage mine briller af. Siger du, at det ikke er prescription lenses, der sidder her? <laughs> nej, der er ikke taget højde for bygningsfejl i, øh, i, i de her briller her. Øh, til gengæld så synes jeg, at den tager sig ud rigtig fint. Den ser mega sej ud. Jeg vil faktisk sige, sådan man får et gigantisk hoved når man får den på, mm -hmm. så ser den stadig ret sej ud. Ja. Øh, du bliver nødt til at vise kameraet, hvad, hvad, den kan med øjnene der. Jamen, det, jeg skal jo også lige huske, hvor det er knap. Den sidder herude. Det, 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 det er den, der, men den anden side. Ja, præcis. Nu prøver jeg lige at trykke på den en gang, og se om det virker. Der var lige uh, lidt lyd. Der var lige lidt lyd, Og ja. så kommer de røde øjne på. Og så begyndte jeg faktisk, da jeg så det her første gang, så tænkte jeg, men kan man så overhovedet se ud, mens det er aktiveret? Og det kan man faktisk godt. Det kan man godt. Altså, det, man ser ikke bedre. Ja, af, at der lige pludselig er noget glas, der bliver belyst foran en, nej. men man kan godt se ud. Det, det, det føles på mange måder som at, at gøre sådan her, og så prøve at kigge, kigge sådan <laughs> her lave sådan nogle ud, Ja, og så tænde for noget rødt øh, filter foran ja, det. Ja. Men det virker. Ja. Altså, den uh, af for at, at have fået det til at fungere. Øh, men der kan man så sige, de har jo skulle balancere mellem, at det skal ligne det fra filmen, og du skal kunne bruge det i virkeligheden. Yes. Og, og der må man ligesom... Der har været nogle hække, der skulle hoppes over, og det ja. har været svært. Det Så der, der, man, der må man jo gøre med sig selv. Er du på vej ud af døren for at have den her på i 12 timer, mm. eller er du på vej hjem til en hylde? Ja. Øh, alt efter, hvad, hvad du går efter. Det Så. vil klart være en hylde en for mig, den her. Ja. Øh, fordi den ser pisseg ud. Ja. No doubt. Og ligner, altså, igen, nu er den større, fordi det er, hvad det er. Men den, den er ret movie accurate yeah. i forhold til, hvad jeg er, hvordan jeg husker, han ser ud i mm -hmm. filmen i hvert fald. Og så synes jeg faktisk også, det er ret sejt, når man skal have den på at den rent faktisk kan løfte nakken op her, fordi ellers det. så vil den godt nok være svær, fordi jeg, jeg ved ikke, altså, så skulle du, mit hoved kan ikke komme ind igennem det her hul. Nej, nej, som præcis. Der er der. Præcis, og der er vi ude i, at den lige pludselig har et bevægeligt led, hvilket jo også gør den øh, allerede lidt mere avanceret end Og fylder mere også simpelthen. Ja. Altså, ja. Øh, og der sker mere med, der er flere forskellige øh, stropper, der kan justere sådan noget indvendigt end, end i den anden. Ja kan jeg lige holde den for dig her. Der er både en strop til det må være nakken. Ja, eller det naken, ja. og det er nakken, ja. hernede til hagen. Er det, ja, det er hagen? Ja, okay. Så det er en hagestrop, sådan ikke... Jeg kan ikke rigtig se, hvor hagestropen laver der. Om det. Hvor vildt de har tænkt sig, man skal lege ind. <laughs> nej, nej, men den er der i hvert fald til lige at, at rette det til. Og så er der de der sådan gummimembran op mod øjnene, som slutter til. Nok, ja. også, nok også fordi, at du skal have noget, der slutter til, ligesom VR-briller, for at det der røde lys øh, Altså, hvis der kommer for meget lys udefra, når du prøver at kigge igennem det røde lys, så tror jeg også, det vil forstyrre. Ja. Ja. Tror du ja, det? det? kan da godt være. Altså, det, jeg har godt nok ikke lige tænkt over det sådan. Men fordi... Fordi hvis der kommer udefra lys... Ja, så kan det være, at det måske også reflekteret i den linse der sidder derinde. Ja, ja, ja. det, der stykke, det er nok ikke glas, noget plastik, der sidder derinde. Det ved jeg sgu ikke. Jeg, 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 altså... Den er, den er ikke god på, men den ser dødsej ud. Ja. Og den er heller ikke helt lige så elegant med batterierne. Øh, hvor hvor, de er lidt det, det? hvor sidder de henne? Det kan jeg faktisk ikke huske. Det var dig der satte dem i. De sidder de her i mundstykket her. No. Hvilket faktisk fik mig til at tro lige da jeg så den første gang. Mm -hmm. Oh, så er der måske en voice changer i den. Nå det, det kunne har vi jo set før. Ja, det at, Hjelme det. har voice changers. Det har den altså ikke. Mm -hmm. øh, det synes jeg altså ville være lidt sejt, hvis hvordan, havde det. Er der lyd når du slukker igen for det røde lys? Øh, jeg prøver at holde den inde her. Jeg ved ikke hvordan man slukker igen. Kan du bare trykke en enkelt gang på den? Jo, der slukker den. Og hvad så når du trykker igen? Okay. Det ved jeg ikke, så, om man kunne høre. Øh, jeg tror, det, når man, den står et stykke tid, og den bare slukker sig selv, så laver den også lige sådan en lyd. Ja, så den. Det, det gjorde den i hvert fald lige før, ikke? Ja. ja. Der lavede den noget, noget, noget lyd af eller Jeg synes, den er fed. Jeg tror, min, min samlede konklusion for, for begge de her hjelme vil være, at ud fra, hvad jeg oplever med de her, nu er jeg blevet meget øh, nysgerrig på at finde den hjelm, som jeg personligt brænder mest for. Ja. Fordi jeg tror, hvis jeg fører det her over på, lad os sige for eksempel Stormtrooper-hjelm, ja. lidt ligesom du også var inde på, ja så er jeg solgt. Så er jeg fuldstændig solgt. Så Men skal det så løs. være den nye eller den gamle? Storm, tror jeg. Er det fra de nye film eller fra den gamle? Den gamle. Ja, den gamle. Fra den gamle. Ja, det vil jeg tænke. Tak fordi du så med på vores program. Jeg håber, du kunne lide, hvad du så. Hvis du kan det, vil du også kunne lide en af de andre videoer, vi har her på kanalen. Og husk også at abonnere og også trykke på den der lille klokke, så du får besked, hver gang vi har lavet noget spændende.